Love Garden is a new lifestyle format where people with fantastic and remarkable love stories surprise the love of their life with a new garden. Thousands of people replied, wishing to give their true love a blooming new love garden. Only the ones with the most unique love stories were selected at home by the hostess. In only one day, neglected and hopeless gardens are transformed into beautiful oases. The unsuspecting loved ones return home to a staggering surprise, the garden of their dream. Det er altid så spændende at se, hvad de siger. Hej Rico. Hej. Jeg hedder Annette. Hold da op. Hvorfor har Janne fortalt en have? Hun har gjort mig til et bedre menneske. Men det var under helt anderledes dramatiske omstændigheder, at I mødte hinanden. Ja, det skete under et røveri. Er det ikke noget med, at jeg sender jer ud og går en tur i haven, og så? Ja, Og så må vi prøve at gemme buketten et eller andet sted, eller gøre noget, så... Og ringen. Og ringen. Jeg kan godt mærke, det ved at være der. Ja. Det kan jeg. Hvad skal jeg sige? Ja. Ikke? Men det må du da have tænkt over. Jamen, det har jeg også. Det har jeg også. Altså, i Jylland siger vi bare, vil du have mig, dog? Men jeg har tænkt mig, det skal være lidt mere romantisk, så det blev ikke den jyske. Nej. Den tror jeg ikke, hun... Nej, det tør jeg ikke. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Ej! Hold da kæft. Hold da op. Ej, hvor er det vildt. Også den her. Jamen, det er simpelthen så flot. Ja. Og den her, som vi har lavet. Hvor er den flot? En blomster for vores egen have. Blomster for vores egen have, for et lille minde. Ej, hvor er den flot. Og det var det, jeg vil give dig, den gave her. For da vi mødtes for 5 år siden, under de forhold, vi var under, der har vi aldrig nogensinde regnet med, at vi ville vende her, hvor vi gør i dag. Overhovedet ikke. Så derfor, Nej, Rico. Marianne Nygaard, vil du gifte dig med mig? Ja, vil jeg være med. Og den passer. Og den passer. Ej, du er så gennemført. Det er helt vildt. Nu regner det. Og nu regner det. Jeg står her med Godt. det er da det mest romantiske regnvejr, jeg nogensinde har Det kan overhovedet ingenting. Så kan man heller ikke se, at vi småtuller lidt. Det er det. Tillykke! Tak. Juhu, det regner.